Ayo, stop lige alt, I har gang i her. Crowds uploader en FIFA-video, som ikke er en pakkeåbning. What the fuck? Ja, det sker rent faktisk. Mine damer og herrer, som I kan se på skærmen, men her, så skal vi spille noget draft. Well, I kan også se det på titlen op på thumbnailen. Så I var nok klar over det, inden jeg faktisk viste det på skærmen her. Anyways, vi skal i dag spille en draft, og jeg tænker i dag, jeg vil expose, hvor fucking en det er til at spille FIFA, fordi jeg tænker, jeg faktisk laver draft, uden det skal være en challenge. Altså, jeg tror, challengen i sig selv er rent faktisk bare, at jeg skal se, hvor godt jeg kan klare det med at bygge det helt almindelige draft. Vil jo sige, det er, med mine evner i FIFA, så er det en ret stor udfordring i sig selv, fordi jeg er virkelig elendig. Jeg forventer helt ærligt ikke at nå videre end første runde, men anyways, lad os prøve det for hyggens skyld. Jeg ved ikke, jeg synes egentlig bare, det kunne være sjovt at prøve. Så ja, lad os hoppe ud i det. Jeg ved ikke engang, hvad der er godt at tage. Jeg tror, den her 4-3-2-1 er rimelig glad for at spille med generelt i foot. Selvom jeg faktisk, honestly, jeg har ikke spillet foot i... Oh my days, vi startede ud med Ronaldinho. Ja, jeg skulle lige så sige, jeg har ikke spillet Ultimate Team i 40 år. Sådan, siden jeg stod med Lukaku's Avengers, så har jeg ikke rørt Ultimate Team. Jeg, i hvert fald noget, jeg skal, det er at... Jeg vil sige, at jeg skulle røre rundt din... Det lyder lidt sus. Anyways, vi tager ham. Næste spiller, angriberen, kommer en god start. Og vi... Fabinho har et center forward kort. Okay. Det vidste jeg ikke engang, man tænkte. Vi har dog en Cristiano Ronaldo. Skulle man ikke tage ham? Er det hans once to watch? Som jeg ved ikke, om den har fået en upgrade. Jeg ved ikke, om han har fået en inform. Det tror jeg ikke engang, den har. Vi tager det. Det ser rimelig decent ud. Okay, højre kanten. Og vi får her, det er vel næsten en Raheem Sterling, der er bedst. En Adama Traoré er faktisk også rimelig stabilt med den fysik og pace. Det er lige før jeg lyst til at prøve at tage Adama, bare fordi kortet ser fucking vanvittigt ud. Fuck om han kan afslutte, det har vi alligevel Ronaldo til. Og så kommer vi videre til midtbanen her. God start, synes jeg i hvert fald selv. Der, det gik så hurtigt den forkerte vej. Hvis jeg er en her, og den der Jude Bellingham, oh my days, den ser rimelig stabil ud, men kan vi overhovedet... Well, han kan selvfølgelig længe med Ronaldinho først og fremmest, så hvis vi alligevel kører noget Premier League, måske vi kan få nogle engelske spillere ind. Vi giver det et forsøg, vi tager ham. Den næste midtbanespiller her, vi får, er en... Er det ikke lige før, at Gundogan er den bedste her? Er De Bruyne bedre overhovedet? Er De Bruyne egentlig bedre end Gundogan? De Bruynes kort er egentlig lidt bedre, vil jeg nok sige. Goretzka har også et sygt kort, men vi kan bare ikke få ham. Så skulle man tage ham for at skifte ham ind måske. Det var faktisk også en mulighed. Jeg tror, vi tager De Bruyne i første omgang. Bytter lige rundt på de her to. Sådan der. Okay, så angrebet er voldsomt. Midtbanen, den er decent. Og forsvaret starter i hvert fald rigtig godt ud, når vi får en Roberto Carlos. Hold da kæft. Vi tager det med glæde. Centerbacken. Ja, det går lidt ned, men okay. En Romero er faktisk ikke så dumt igen. Vi går stadig med ham Premier League og så videre. Og den næste, vi har, er... hvad passer overhovedet ind her? Er der overhovedet en, der passer ind? Der er selvfølgelig Roman Seix, bare på grund... Jeg skulle sige på grund af kemien, men der er også Upamecano. Den havde været vildt, hvis vi havde taget Goretzka før. Well, det kan vi ikke gøre så meget med nu. Jeg tror, vi tager Roman Seix bare på grund af kemien i første omgang, og så må vi se, hvad vi gør fremadrettet. Reece James på højre bakken, den er vist rimelig oplagt her, for så vanger vi faktisk bare en keeper for at fuldende i hvert fald startelveren, og vi får en Team of the Year nominees. Eller jeg ved ikke engang, hvad det hedder, om det team, jeg ved ikke, hvad det her kort hedder. Jeg går ud fra, at det hedder nominees. Jeg går ud fra, at vi tager ham. Edouard Mendy, get in my team. Og så er det bænken. Let's go. Målmandsposten, well, vi har allerede Mendy, så det er egentlig sådan lidt. Ja, det er fint nok. Jeg tror egentlig, jeg er ret tilfreds med at bare have ham, men vi skal have nogle bedre forsvarsspillere. Det kræver, at vi får nogle lidt bedre valg end det her i hvert fald. Vida, ikke særlig godt. Næste spiller, come on. Det var da utroligt det her. Vi ruller videre, og vi får her igen. Den Sané igen. Hvis man nu måske kunne få det til at gøre op med en Goretzka. Det kunne man egentlig godt, hvis vi havde taget ham, og vi havde taget Upamecano. Det er ikke så meget at gøre ved igen. Og jeg ved ikke engang rigtig, hvad man skal tage her. Måske man egentlig bare burde tage en Sané. Bare for super sub potentiale. Det gør vi. Det ser virkelig godt ud det her lige pludselig. Det gik fra 100 til 0 ret hurtigt. Og en Bukayo Saka. Jeg kom til at gå over på Götze. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Vi kom til at bruge nogle af dem. Anyways, Raheem Sterling kommer frem her. Mané. Men problemet er, vi har lige de Ronaldinho værd. Det er ikke der, vi skal have vores bedre spillere. Altså, det er ikke Ronaldinho, der skal skiftes ud. Vi tager lige ved den Sadio Mané. Super sub potentiale igen. Og vi tager endnu en spiller her. Og vi får en Trent. Trent er faktisk ikke så dumt, er det det? Emre Can er der også, men han linker... Jo, ved du hvad, han linker sgu da egentlig op med Jude Bellingham. Det er faktisk lige før, vi burde tage. Ved du hvad, vi tager Emre Can her. Det tror jeg faktisk er det bedste at gøre. Giver meget, meget bedre kemi. Og jeg ved ikke, om det ændrer noget at bytte rundt på dem. Det gør det ikke.
Okay, meget bedre det her lige pludselig i hvert fald. Den her Machan, der gør virkelig meget, og vi får os en Huminson. Oh my days. Men kan vi få ham til at gå op på nogen slags måde i det her hold her? Det ligner det ikke, vi kan. Grealish gør ikke rigtig meget for holdet, men vi tager selvfølgelig sådan. Selvfølgelig gør vi det. Og jeg aner ikke, giver han overhovedet noget som helst kemi? Nej, det gør han ikke. Supershop igen, vi har åbenbart 5 supershops. Vi ender her med at have flere folk, man kan smide ind, end vi rent faktisk, kan. Den her og Bonna her, ville ønske, han havde lidt mere pace. Men i stedet for Luis Figo, ser ret god ud. Tænker vi tager ham, skifter ham ind i stedet for, Adama Traoré. Så har vi fuld kemi i hvert fald på Emre Can, og basically også en bedre spiller end Adama Traoré. Eller det ved jeg egentlig ikke, Adamas kort ser også ret vildt ud. Det her, det hjælper ikke så meget, vi tager Anthony. Jeg har virkelig, virkelig brug for, vi bare lige får, altså holdet ser jo ret godt ud. Vi mangler måske bare lige en enkelt decent forsvarsspiller. Og det ligner ikke, vi får det. Zinchenko, respekt, my man. Men han hjælper ikke rigtig vores draft her desværre. Sidste spiller, det skal være nu. Hvis vi skal have en, men... Goddammit, jeg ved ikke om hovedet reddes det her. Come on, let's go, yay! Og kraftedemælden, fuldstændig elendigt det der, vanvittigt elendigt. Så ja, det var ikke, det, ja, nej, okay. Og med det så har holdet done, 189 rating får vi altså i alt. Hvilket er rimelig fornuftigt. Og igen, når man kigger på holdet, du ser angrebet, du tænker, hold da kæft, det er fuldstændig vanvittigt godt, altså Figo. CR7, Ronaldinho, Emre Can kom ind her og gør faktisk rimelig godt alligevel for holdet. Ser rimelig stabil ud. Bellinghams kort ser fuldstændig latterligt godt ud. De Bruyne er okay. Og så er der forsvaret, som bare som du har Roberto Carlos. Det kan noget. Men de på kassen, det kan noget. Men så har du bare Romero og Roman Saiz inde på midten. Og der er ikke engang nogen bedre, vi kan skifte ind ud fra bænken. Det er faktisk lidt skidt. Så ja, det holdet. Altså, jeg forventer ikke på nogen måde, jeg kommer videre end første runde overhovedet. Men det er planen. Så skal vi ikke bare komme i gang med kampen? Vi skulle godt spille det der. Har vi meget bagerst. Ronaldinho med hovedstødet. Og som lige falder ned til. Hvem end det var? Det så jeg ikke. Men der skulle have været mål i hvert fald. Det er helt sikkert. Det er sgu meget fræk spillet det der. Ronaldinho her. Lille skill moves. Jeg kan ikke finde ud af at lave skill moves, men vi prøver alligevel. Det er godt lavet, Ronaldinho. Afslutning der. Ayo! Let fucking go. Jeg kan ikke finde ud af at lave finter. Jeg prøver bare at lande, og det virkede. Og han sparker den der på Ronaldinho. Come on, man. Se en start. Ja, det er ikke så godt det her. Oh my god, han skød over på næsten tomt mål. Let's go. Okay, det går ikke så godt det her lige nu. Jeg ved, han sweater den. Eller ikke alligevel. Han dribler faktisk udenom keeperen. Det var godt lavet. Okay, det er smukt det her. Lille kickoff måske. Ronaldo, der skal bare afsluttes. Hold da kæft, den afslutning. Wow, den gik igen. Men det var stadig godt afsluttet. Ja, okay. Det er faktisk godt spillet det her. Jude Bellingham. Hvem har vi inde? Den kommer der til Figo, som skal sparke den derinde. Nå, men anyways, der blev ført til halvleg. 1-1 står den. Og så spørger jeg nok, nå men Kraus, hvad sidder du så og laver i halvlejen, i en FIFA-kamp? Well, nu skal I se. Ja. Jeg sidder og redigerer den her video sådan et par dage efter, jeg optog den, og jeg har lige så mange spørgsmål som jer til, hvad fuck jeg lavede der. Anyways, tilbage til kampen. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. Okay, det kan noget der, Ronaldo, oh my god, bro, jeg ved, altså jeg sad bare og spammede random knapper, og det lykkedes mig at komme igennem, det havde sgu været et smukt mål, så kører vi, ja tak, Ronaldinho, ja okay, godt spillet det her, men har vi hele den bagerst, er du dum med et indlæg, oh my fucking godt et indlæg, det der var Roberto Carlos, hold da kæft, kan vi please få til at se det igen? Hvordan fanden slår han den så godt? Den ligger jo inch perfect. Og så Luis Figo, der selvfølgelig bare skal sparke i kassen. Er du dum med et mål? Det er for nemt det der igen. Hvad laver jeg? Hvad laver han? Han gider ikke rigtig at sætte slutprodukt på. Det kommer der i stedet for. Det går spillet. Mm.
12 seconds later. Okay, so what can it go? Jesus. Well, boys and girls, FIFA towards you. Bro, det er første runde af draft, og vi er i marts 2022, og du spiller en spacer keeper. I mean, okay. Er det her vi er? Er det her vi er? Det er her vi er. Okay. Ja, det er der vi er. Okay. Well, vi røg ud. 3-2 desværre. Taber vi her. For change. Ikke rigtigt. Men det er hvad det er. Vi gav det skud. Vi havde et godt hold, mødte også et rimelig godt hold, men desværre, ja, så havde han bare lige marginalerne med sig i sidste ende. Hvorfor lyder det, som om jeg laver et E-Super League interview eller sådan noget, men anyways. Jeg vil sige, min modstander, well, han var pivhamrende elendig, for at sige det mildt. Desværre, så er jeg også selv pivhamrende elendig, så ja, det var kampen om, hvem der var mindst elendig, det var han så i sidste ende. Han scorer 2 mål, sådan lidt ud af ingenting, og derefter går ned og trækker tiden i første runde i draft. Det viser bare sådan lidt, hvorfor det måske er, at jeg ikke rigtig spiller FIFA. Well, it is what it is. Vi taber første kamp, og som jeg sagde, jeg forventede ikke, at vi ville gå videre. Jeg sad lige, da jeg var foran 2-1, så sad jeg og tænkte, boys, vi går hele vejen. Jeg vinder hele det her pis, og så sidder vi så her nu og skal åbne 2 guldpakker og en premium spiller og sølvpakke. Jamen altså, sådan er det jo. Bare lige hvis I faktisk hører, nej, jeg fik ikke noget godt i pakkerne, men anyways. Boys, jeg kan også for den her video her. Vi prøver en foot draft, og jeg har det faktisk sådan lidt sådan, at igen, jeg føler, hvis jeg bare lige var lidt mere i form, lidt skarpere, så er jeg slået om der sådan 5-0. Han var fucking elendig. Men sådan er det. Han rører sikkert ud i næste runde sådan 6-0 anyways. Derfor tænker jeg også sådan lidt, at jeg gad egentlig godt forsøge at gøre lidt mere ud af draft i fremtiden, sådan hvor det rent faktisk er serious, fordi det er sjovt nok at lave challenges, men det er egentlig også sjovt nok bare sådan at bygge et godt draft, og bare se, hvor langt man kan tage det. Og jeg føler egentlig, hvis jeg giver det her et skud nok, og rent faktisk lige sådan prøver at blive bare en lille bitte smule okay til spillet, så okay, så kunne det være, at jeg kunne komme lidt længere end første runde. Nice. Men ja, anyways, det var altså det for den her video her. Der er noget altså faktisk, jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind tak fordi, at I så med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.